Jeg var engang en prins, som sagde, nu er jeg blevet så gammel, at jeg vil have en prinsesse, men som en rigtig prinsesse. Så han rejste hele verden rundt for at finde sådan en, men alle vegne var der noget i vejen. Der var masser af prinsesser, men om de var helt rigtige prinsesser, havde han meget svært ved at finde. Hele tiden var der noget, som man ikke synes var helt rigtigt. Nå, så kan vi lige så godt bare blive hjemme igen, sagde prinsen. Og det gjorde han, og han var rigtig ked af det, for han ville så gerne have en rigtig prinsesse. En aften blev det et frygteligt vejr. Det lynede og tordnede og bragede, og regnen skyllede ned. Det var ganske forskrækkeligt. De bankede på byens port, og prinsen mor, dronningen, gik ud af løbet. Hvem er du, og hvad er det, du er? Jeg er en prinsesse. Jamen, jeg får vildt og endnu noget stående. Har I et godt stående? Så gik dronningen ind i soveværelset og tog alt sengetøjet i sengen. Hun lagde en ær på bunden af sengen, så tog hun 20 madrasser og lagde dem oven på ærten. Så tog hun 20 edderdunsdyner og lagde dem oven på madrasserne. Her kan du sove i nat. Nå, det er den der seng. Den kommer jeg op. God nat. Næste morgen spurgte de prinsessen. Godmorgen, hvordan har du sovet? Så skræk jeg lige på. Jeg har næsten et lukket øje. Jamen, der er den ting. Det må have været noget hårdt. Jeg blev udmærket. Det er ganske skræk. Så kunne de se, at hun var en virkelig prinsesse. Når hun kunne mærke en ær gennem 20 madrasser og 20 edderkopsdyner, så ømsken kunne kun en rigtig prinsesse være. Prinsen giftede sig nu med prinsessen, for nu vidste han, at han havde fået en virkelig prinsesse. Og æren kom til museum, hvor man stadig kan se, at ingen har taget den. Se, det var en rigtig historie. Mom, what's up? Have you fun?